Lad os alle bede. Herre Jesus, så takker vi dig for, at vi er under en åbnet himmel. Og vi takker dig endnu mere for, at det ikke er os, der har lukket den op, men dig. Den er helt åbnet. Åbnet gennem dit offer, din død, din opstandelse. Takker dig for det, Herre Jesus. Og takker dig for, at du også har et ord til den enkelte også i dag. Et ord, vi både kan leve på og dø på, møde dig på, hvile på. Et forunderligt frelseord. Ved vi om opladte hjerter ved den hellige ånd, så dette ord må nå ind, helt ind, til liv og salighed og frelse. Her skal det ske, så må du give os din ånd, men det ved du. Og det priser vi dig for, du ved. Du priser dig for, at du ved, hvor afhængige vi er af dig i alle ting. Og du svigter ikke, du svigter ikke, du kommer på forunderlig vis. Og det ved vi. I tro og tillid til dig. Kom, Herre Jesus, i nåde. Amen. Vi vil rejse os og høre det hellige evangelium til denne søndag, som vi finder i hos Markus. Og det er kapitel 10, vers 13 til vers 16. Og lyder således i Jesu navn. De bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplerne troede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem i Jesu navn. Amen. Når man læser Markus evangeliet, det er jo et evangelium, der kun har 12 kapitler. Så kan man undre sig over begyndelsen og slutningen. Nu kan du sige, kapitel 10, det er jo slutningen. I den forstand, at evangelierne er jo sådan bygget op, at næsten en tredjedel af evangelierne, det er lidelseshistorien. Og ser du bort fra den, så har du så det, der er sket, inden Jesus skal korsfæstes. Og hvis du overfører det her på Markus evangeliet, så vil du sige, at hvis vi ser på den mere fortællende del af Markus evangeliet, så har du begyndelsen, de 10 kapitler, inden lidelseshistorien, og så har du slutningen. Og der er så det mærkelige, at der er en sammenhæng mellem det, der står i Markus evangeliets begyndelse, og det, der står i slutningen af Markus evangeliets fortællende del. Der er en sammenhæng, for der hører vi i Markus evangeliets begyndelse, hvordan de bærer en lam mand til Jesus. Det er begyndelsen, kan du sige. Jeg ved godt, at der er et kapitel 1, hvor der står lidt andet i. Men går du til kapitel 2, så har du den der begyndelse, hvor de bærer denne lamme mand, der ikke selv kan komme til Jesus. Akkurat som de små børn, de bliver båret hen til Jesus. Og det gør han også. Og så har du også slutningen her, næsten slutningen i hvert fald, af den fortællende del, hvor vi ser bort fra lidelseshistorien, og der hører du om, at de kommer med nogle små børn og bærer dem hen til Jesus.
gerne, at du ligesom holder det fast. Tænker på det, at der er en sammenhæng her mellem begyndelsen og slutningen. Nemlig også, og linket er, at der er nogen, der bæres til Jesus. Først en lam mand, og dernæst så bæres børnene hen til ham. Der er en sammenhæng mellem først og sidst, og det er der jo på forunderlig vis i Guds ord. En sammenhæng mellem først og sidst. For der er nemlig en, der er den første, og der er en, der er den sidste. Og det er, hvor dyrebare frelser, og Herre Jesus Kristus. Han er den første. Han er den sidste. Det er han i livet. Det er han i evigheden. Altid den første og den sidste. Men nu vil jeg standse lidt ved det med at bære. Og jeg vil standse lidt med bæreordene, som jeg synes er vidunderlige ord. Og Hebræerbrevet har jo disse ord i kapitel 1 og vers 3, at han bærer alt med sit mægtige ord. Og det synes jeg er et fantastisk udtryk, at Jesus bærer alt med sit mægtige ord. Og så vil jeg stille dig det spørgsmål, har du oplevet det? Har du, der sidder i kirken i dag, erfaret det? Er han bare alt? Og det betyder jo, at han også bærer dig. For lov at bære dig med et mægtigt ord. Og nu kan jeg se, at der også er nogle elever her fra min gamle skole, LMH, og det glæder jo inderligt mit hjerte. Og jeg har jo faktisk også to børnebørn, som går der nu. Og jeg vil sige til jer, hvor vil jeg gerne, at det skal blive det fantastiske for jer på højskolen. At I kommer ind, og I mærker, jeg bæres af et mægtigt ord. At I får det fantastiske forhold til Guds ord, og bæres af det ord. Og erfare, at det har en kraft, og det har en fylde, og det er et mægtigt ord, som I er båret af. Det fik jeg selv lov at erfare for de mange år siden. Og det tror jeg også, I kan få lov til. Det er i hvert fald vores bøn, og jeg beder faktisk for jer stadigvæk helt til det sidste. Jeg er meget vigtig. Det er vigtige, vigtige måneder, som kan få afgørende betydning ind i jeres liv. Det var det første, jeg ville sige i dag. Det her med at bære og blive båret. Men så vil jeg også tillade mig at være lidt personlig i dag. Der er det den sidste prædiken, jeg holder her på jord. Så det, der skal siges, det skal jo siges nu faktisk. Og der vil være personlig retning af, det er, at jeg vil fortælle lidt om min familie. Og det, jeg vil fortælle, det er, at vi i familien, og herovre på linket med min far, der havde de et bæreord, der bar hele familien, og som skulle frem i krisetiderne og de vanskelige forhold, der var. Det skulle det ord frem. Det var 5. Mosebog 33:27. Og der står der, den evige Gud er en bolig, og hernede er de evige arme. Nu citerer jeg den selvfølgelig efter den gamle oversættelse, for det er den, der sådan set har fulgt slægten. Den evige Gud, han er altså evig. Ja, evige Gud er en bolig. Fantastisk udtryk, at man kan bo i ham. Den evige Gud er en bolig. Hernede er de evige arme. Og det der med, at de evige arme når helt herned, det har været noget helt forunderligt i min familie, både i fars og mors. Sagen er den, at jeg er uløseligt knyttet til Sønderjylland. Og det var, at jeg har helt slægten været det sønderjyske. Jeg har også tænkt, at jeg skulle blive præst måske en gang nede i det sønderjyske. Men det bliver nu ikke i denne omgang. Der er det sådan, at det betyder jo, at min familie, de har levet under Første Verdenskrig. Og Første Verdenskrig nede i Sønderjylland delte på en måde
befolkningen i to grupper, nemlig dem, der havde lidt naturalier selv, og dem, der ikke havde. Dem, der havde naturalier selv under 1. verdenskrig, klarede sig væsentligt bedre. Der var altid en høne, de kunne gå ud og hugge hovedet af, og for at få lidt suppe. Og så var der altid også en gris, som de kunne slagte ulovligt. Og min bedstefar, han var med til en af de slagtninger. Det er min morfar. De havde hverken bedstefar på den ene eller anden side, havde noget form for landbrug, så de var nødt til næsten også at leve andres barmhjertighed. Og så kan jeg tydeligt huske, at de fortalte om, at han var ligesom så anspændt, da de havde slagtet der om natten, så han ikke kunne være med at sidde og le ved den kaffe, de drak bagefter. Og det synes de måske var lidt underligt, han sad der. Men ligesom afslapningen af det. Og han vidste måske også, at det betød, at de var børnene lidt mere mad. For sagen var den, at min familie på begge sider, de var så fattige, som min far fortalte om, at de var en lidt større børneflok. Og så var det Christine, da hun dør. Hun er kun 3 år og dør. Der sidder de så bagefter begravelsen. Og så siger far, så må jeg jo bekende, sagde han. Sagen var den, at der kom vi så hjem, og der fik vi frikadeller. Og sagde han, der så tænkte jeg, så jeg rundt. Jeg synes, det var en så vidunderlig spise. Så jeg så rundt på mine søskende og tænkte, er der mon ikke en af dem, der også kan dø, så får vi frikadeller igen. Men det siger jo noget om en stor nøjsomhed. Og hjemme hos min mormor, der var det sådan, at de 4 børn, de på skift måtte vælge om aftenen. De fik kun 1 stykke brød om aftenen. Og det måtte de så vælge, for de følte jo altid, at bedst måske ikke havde stoppen lige nøjagtigt lige stort, selvom hun gjorde alt, hvad hun kunne for at fordele det. Det endte jo også med, at par af dem fik den spanske syge og var langt ude. Og som nogle af dem blev mærket af underernæring for livet ved det der. Men det var virkelig, det var en fattigdom, som man slet ikke rigtig forestiller sig, man havde. Men i fars familie blev det sådan, at der blev det ord, at den evige Gud har en bolig. Han bærer os på de evige arme ind i den fattigdom. Det gjorde han. Det ville de. Han bar ind i fattigdommen. Og der var ikke tvivl i deres sind om det. Der vil jeg også gerne her ved min sidste gudstjeneste sige til dig. Der er ikke en af jer, der ikke har en Gud, der bærer. Der er ikke en af jer, der ikke har en Gud, der har evige arme. Der er ikke en Gud, hvis arme ikke når helt herned. Tænk på det, når det bliver svært for dig. For der findes mange former for fattigdom. Tænk på det. Tilbage til det. Den evige Gud er en bolig. Her nede er de evige arme. Så vil jeg også sige lidt om disse mænd, der bar Jesus, der bar den lamme, og som også bærer børnene. Der står nemlig i Markus 2, vers 4, at de ikke kunne bære den lamme helt hen til Jesus. Det kunne de ikke. Det var deres problem. Og jeg, der læser Bibelen, jeg vil sige til jer, prøv nu at lægge mærke til ordlyden og mærke til detaljerne i det. Det gælder om at blive båret ikke hen til Jesus. Nej, helt hen til Jesus. Og du skal bæres helt hen til Jesus. Det er det, du skal. Ikke bare i nogle afstande om, men helt hen til ham. Og hvor er det vigtigt, at du ikke er tilfreds med at komme hen i nærheden af ham. Og det må du sige til ham, for den hellige ånd er virksom. Og du kan let have det sådan at sige, jeg er jo en helt, helt anden. Her tænker jeg måske især på jer, der er på bibelskole. Jeg er da en helt, helt anden, end jeg var, da jeg kom på LMH. Der vil jeg sige til jer, det glæder jeg mig over, men du skal helt hen til Jesus. Du må have det også ind over dig, helt hen til ham. Det skal jeg, og du må sige det til ham, Jesus. Jeg er ikke tilfreds, før jeg er helt henne ved dig.
Og de bare med helheden til Jesus. Og det er vidunderligt. Og det skal vi også tænke på dem, vi skal være vidne for. Vi er kaldet til at være vidner. Vi skal have mennesker helt hen til Jesus. Og der har vi mange kære mennesker, også i vores danske folkekirke. Men så langt jeg kan se, så gælder det for nogen af dem. Det er måske der ikke helt få, at de mangler dette sidste skridt. Helt hen til Jesus. Hvor det er Jesus, Jesus, ham alene. Det er de klar over. Og det, at de skal helt hen til Jesus, det gør de her fire mænd til tagfjernere. Det synes jeg også er helt humoristisk. Det synes jeg. At hvem i alverden, det tænker jeg selv, kunne finde ud af, at her skal vi have taget fjernet. Jeg ved godt, at det var lidt andre tage, end dem vi har. Og sådan, men det er da alligevel ufatteligt at få den tanke. Vi andre vil sige, at vi må stå og vente, til han kommer ud. Han kommer ud en gang, på når han er gået ind. Men det er, at vi skal fjerne taget, og det er nu, at det skal være nu. Men det er vigtigt, når Herren kalder. Og det vil jeg også sige til dig. Når Gud kalder, er det tid. Så er det nu. Og jeg husker en elev, der hed Mogens. Og det var mærkeligt, for han var i nød for din sjæl. Han var i sjælenød, som det hedder. Og han ville så gerne helt hen til Jesus. Og jeg samtalte med ham. Og så sagde jeg til ham, ja, Mogens, hvornår har du så tænkt, det skulle være, at du skulle hen til Jesus? Og der må jeg indrømme, der kom han med et svar, som jeg ikke havde lige tænkt. Men hans svar var, det skal være nu. Jeg skal helt hen til Jesus. Nu. Og så tænkte jeg, det var da skønt, det er det rigtige svar, tænkte jeg. Og så sagde jeg til Mogens, nu går vi ind på læreværelset. Og så sætter vi os ned. Og der gik Jesus med. Han gik med. Og når han går med, så er det let at blive frelst. Så ligesom, nu står solen bare op. Og sådan blev det for ham. Og senere, han var færing, der er det jo en af dem, jeg har fået lov til at være deroppe en halsenes gange. Der er en af ham, jeg ser efter. Mogens. Er Mogens til gudstjenesten, eller mødet i aften. Og han sørger altid for, at hvis han ikke er der, at hans mor kommer og siger, hvorfor han ikke er der. Så det er jeg også glad for. Fordi det er klar over, at jeg er optaget af, at Mogens skal være der. For jeg har en rig, rig oplevelse af ham og ham. Hvor nær Jesus er der. Hvor hjertet længes efter ham. Sådan var det. Ja. Så vil jeg sige også noget i forbindelse med det. At de her bliver de fjerne taget. Der vil jeg sige, at der i Bibelen er der jo mange ting, billeder, som kører ind, og som har en åndelig betydning. Og det mener jeg også, dette med taget har. For i det øjeblik, taget er fjernet, så er det åbent op til himlen. Og det synes jeg er så forunderligt. Der er åbent, der er ingen hindringer. Der er åbent adgang op til himlen. Og der tænker jeg på min gode ven, Niels O. Vigilius, som var en af dem, der stod mig allernærmest her i dette liv. Og der ønskede, han skulle stå en ting på gravstenen. Han har mig åbnet himlens port. For mig har Jesus fyldes gjort. Det står der på hans gravsten ude i Rødovre. Og det er dejligt at høre nogen gå forbi det. Og også nogen fortælle mig om det her i den forfatning, jeg er. At de blev beriget ved at se det på Niels Aages grav. Og jeg tænker på det med stor glæde. Og jeg er så glad for, at det ikke er mig selv, der skulle lukke den op. Det har han gjort. Og jeg vil sige til dig, kan du få det ind i dit liv, dit åndelige liv. Ikke at skulle gøre det, som Jesus har gjort. Så er du et lykkeligt menneske, som er på forunderlig vis. Han har mig åbnet himlens port. For mig har Jesus fyldesgjort. Det sidste, jeg vil sige her, det er noget om velsignelse. For det står der jo. Han tog dem i favn, lagde hænderne på dem og velsignede dem. Og om du kan ligesom blive stille for sådan nogle ord. Han tog dem i favn. Er det ikke inderligt? Er det ikke varmt? En frelser, der gør det. Han tog dem virkelig i favn, de små der. For der står to gange, det små børn. Han tager dem i favn.
Og jeg tænker også på det, når jeg selv døber. Den sidste, jeg har døbt, hun er her lige i dag, så hvis I hører hendes ryst, så er det lille Ellen. Og det var en stor glæde for mig at døbe Ellen. Det vil jeg gerne sige. Vi lov at døbe hende til Jesus. Indbodede hende i ham. Det var en stor, stor rigdom og stor velsignelse. Han lagde hænderne på dem. Det får jeg også lov til at gøre. Det er mine hænder, ja. Men det er også Jesu hænder. Og han velsignede dem. Og det er jo vidunderlige ord. Det at blive velsignet af ham. En helt, helt forunderlig og salig virkelighed. Blive velsignet af ham. Og hvad er det at blive velsignet af ham? Der kom jeg til at tænke på et ord, der står nemlig i nærheden af mit slægtsord. Det er det med ørnene, hvor der står, som ørnen, der purer sin yngel ud og svæver over sine unger, løftede han det på sit vingefang og bar det på sine vinger. Det er, synes jeg, et fantastisk sted, det der. Det står i 5. Mosebog, kapitel 32, vers 11. Det er sådan, at jeg har fået lov til, i kraft af min tjeneste på LMH, også at holde nogle møder, timer osv. i promissionsmarken. Og været derude sammen med missionærerne og også holdt for indfødte, både i Etiopien og i Tanzania og i Peru. Og der har jeg fået lov til par stederne at se ørnene. Og det er altså fantastisk, dem bliver helt fascineret af ørnene. De store ørne, der kommer flyvende der. Og det syn der med disse vældige dyr, synes jeg det er. Og den kraft, der ligesom udgår fra sådan nogle dyr. Det er en stor oplevelse. Det har det i hvert fald været for mig med disse ørne. De er måske største i Peru. Det ved jeg, de største i Peru. Men der har jeg ikke været heldig at se kondorørnene. Det har jeg nu ikke. Men jeg har set det så på film, på fjernsyn. Og der vil jeg også sige, at du kan se mange ting, også på fjernsyn er sådan noget, tænker jeg. Og du skal lægge mærke til det, du ser. Og ligesom få det ind og overføre det til en åndelig virkelighed. For det er jo helt fantastisk at læse, selvom du kun har set det på fjernsyn. Så kan du sige, det at blive båret, som jeg har set det på fjernsynet, af ørnemor. Og det er beskrevet i 5. Mosebog. Det er jo fantastisk. For hvad er det, der sker der? Der er en dag, der er helt forfærdelig for ørnene. Det er den dag, de skal ud af redden. Og der er mange redder, vi skal ud af, venner. Vi skal ud af dem. Og det er, nogle gange kan vi godt have en følelse af, at det at skulle ud af redderne, det er rystende for os. Og hvor ender vi? Ved det første styrt. For sådan er det jo. De bygger redderne højt op i klipperne. Og så en dag, så tager ørnemoren dem og skubber dem, purer dem ud over kanten og forestiller dig de højder, der er der. Og den her lille ørneunge er jo fuldstændig slagen af skræk. Men tænker, jeg har nogen, jeg kan løfte ud her. Og så prøver den, om den løfter vingerne ud. Det har en virkning. Og den bliver klar over, der er altså noget her, jeg skal tænke på nu, og være optaget af, at det er ud med vingerne. Men det er ikke nok. Og så på et tidspunkt, så er den så slap, det lille dyr, så den tænker, det går lige galt for mig det her. Jeg magter det ikke. Og den begynder at synke i en forbavsende hurtig hastighed mod afgrunden. Men så pludselig, så sker der noget mærkeligt. Så begynder den at få fast grund under fødderne. Den kan ikke begribe, hvad det er, men der er noget fast grund under fødderne her nu. Og det går ikke alene fast grund under fødderne, men det går opad. Jeg fatter ikke, hvorfor, men det gør det. Sagen er den, at den er landet på ørnemors ryg. Ørnemor har set den ovenfra hele tiden, og der har ørnemor taget et styrkdæk ned under den, og er under den, og løfter den op. Og så går det opad længere, og den føler, nu har det virkelig fået. Nu er lykken for mig. Det kan jeg godt sige, at nu bliver jeg velsignet, søger den. Men det varer ikke evigt, det der. For pludselig der er ørnemor væk igen. Og så har vi en ny kamp for at redde livet. Og den redder det så, og kommer igennem, indtil
ørnemor gang efter gang har fået den, men det er forbavsende hurtigt, har fået den trænet op til at svæve og fundet balancepunktet for den og fundet, at den kan virkelig klare det. Og det er jo en fantastisk sejr for den, det at blive velsignet. Sådan er det i dit liv. Du pures ud. Kommer ind i en anden verden. Men der er en, der har øjet på dig dag og nat. Dag og nat våger hans blik over dig. Og det kan godt være, at du føler, at du synker, lille ven. Det gør du også. Men du synker ned og bæres af ham. Du bæres af ham. Det er helt forunderligt. Det vil jeg også sige til denne her kære menighed. Det er jo velsignelsens virkelighed i den her menighed. Jeg kan godt forstå, at menigheden også har oplevet en rystelse, ligesom vi selv har gjort det i familien. De fleste af jer vil vide, at min elskede hustru Benedikte er meget alvorligt syg, ligesom mig selv, og har faktisk været det gennem mange år efterhånden. Mange år. Det starter i 80. Og man har jo ikke talt på indlæggelser og hospitalsbesøg. Den forbindelse, det har vi ikke. Men sådan har det været. Og det er nu stadig sådan, at vi kan følges. Vi havde regnet med, at det var Benedikte, der skulle få lov til at gå fra først. Det bliver det ikke. Og men sådan har det set ud. Så pludselig en dejlig augustdag, der får jeg at vide, får beskeden, at jeg har kræft i fremskredet stadium. Og det er så 4-5 måneder siden, jeg har det. Og det er klart, det har også rystet menigheden. For min tanke, det jeg har sagt til menigheden, det er, jeg bliver her, så længe Gud, så længe I ønsker det, og så længe Gud giver kræfter og styrke til det. Og det havde vi egentlig tænkt skulle have været lidt længere, både for jer i menigheden og for mig, men det skal det ikke. For Guds time er en anden. Men der er én ting, der står fast. Det er velsignelsens virkelighed. Hele menigheden er under velsignelsens virkelighed. Og hvad det indebærer, det ved kun Gud. Men I er under velsignelsens virkelighed. Alle. Det er I personligt, men I er det også som menighed. Og det har gjort mig så utroligt godt at tænke på det og leve med det, at I er overgivet til Herren og lever det. Det er vigtigt for mig at få det understreget som noget, der er helt afgørende. Jeg vil også sige lidt til jer. Jeg vil sige noget til jer, kære, i menigheden. Og det er, jeg vil takke jer for 6 velsignede år. Det er så den anden side. Ingen af os havde drømt om, da jeg begyndte, at jeg skulle blive her i 6 år. Det er den anden side af sagen. Der var en, vores kære Gudrun Nielsen, der sagde, at hun er sammen med en anden, havde talt om, at hvis jeg kunne være 1/2 år som præst, jeg var en gammel mand, hvis jeg kunne være det, så var det godt. Men det er jo alligevel blevet til 6 år, hvor vi har fået lov til at vandre sammen. Disse 6 år har været utrolig rige og velsignede, både for mig og Benedikte. Og jeg har mødt jer i menigheden, og det har været en fantastisk rigdom at møde hver enkelt af jer. En fantastisk rigdom, det vil jeg sige, det har været. Jeg kender ikke nogen menighed i Danmark, hvor man er så forskellig, som vi er. Det kan jeg roligt sige. Vi er utrolig forskellige, og vi har en meget, meget forskellig baggrund. Det har vi virkelig. Men at findes ind i en samklang i sådan en menighed, der er så utrolig forskellig, og hvor har det været rigt? Og jeg siger med sandhed, at der er ikke en af jer, jeg har mødt, uden at have haft den tanke, ham og hende skal du møde i himlen. Det har været min ligesom overskriften i min tjeneste, når jeg har mødt jer. Og det er jo blevet endnu stærkere, når jeg har lært jer at kende. Ham og hende skal møde i himlen.
at det kom ind over en, tænker at få lov at mødes i himlen. Det er jo en forunderlig ting. Og at det har været inde over det. Jeg kan sige med sandhed, at I alle er blevet dyrebare for mig. Det er I alle sammen. Og så har jeg haft et ønske, for det synes jeg er vigtigt. Det er at vise jer vejen til himlen. Det er jo en præstopgave at vise vejen til himlen for dem, han får lov til at møde. Og det har jo været en gave, at jeg fik lov til at vise jer den vej. Og den vej, det er blodets vej. Det er blodets vej. For I er dyrt købt med blodet. Det, I kostede Jesu blod allesammen. Det er ufatteligt. Alt, hvad han har, den livet selv. Det kom så godt ind i den nye oversættelse, kapitel 17 i 3. Mosebog, hvor der tales om, at blodet er livet. Han har givet livet for dig. Han har givet blodet for dig. Det er offret. Det er Golgata, der er kommet ind. Og det er kommet ind som noget uforskyldt, som noget alene, som tjeneste af noget er i frelst. Og derfor vil både Bendit og jeg sige tak til hver eneste, også hver eneste, som er kommet her i dag. Det var svært for Bendit at overvinde. Det Bendit har ikke været til noget møde eller nogen gudstjeneste her eller andre steder siden april på grund af sin sygdom. Og Bendites kræfter, fysisk, psykisk, er små. Og derfor er vi nødt til at sige, at efter gudstjenesten her, er Bendit nødt til at gå ud af den dør og ud i en bil og køre hjem. Det er vores virkelighed. Så Bendit vil ikke være med. Vi vil have et lille eftersamvær her. Men det magter Bendit ikke at være med til. Vi håber, at I har stor forståelse for, at hun er så afkræftet, så hun ikke kan det. Men det hindrer ikke en hjertelig tak for både for Benedikte og mig til menigheden her. Det skal I have. Og I har mødt også Benediktes sygdom med stor forståelse og kærlighed. Det har I. I har ikke kunne gøre mere. Og I har bedt for os og båret os. I skal have en stor tak. Men jeg synes måske også, at der skal siges en hjertelig tak til Benedikte selv, fordi du har været den, du har været. Benedikte er jo mellem 6 og 7 år ældre end mig, så der er ikke mange så gamle præstekoner, der går ind i tjenesten, som du har gået ind i den. Det skal siges. Det har været en stor glæde at se. Det har det virkelig. At du har haft styrke og kraft til det. Og hjemme bedt folk, dem du har talt med, levet med, og givet dem et plads i dit hjerte. Dit læme, det nedbrydes, men ikke hjertet. Ja, det var sådan set de ord. Vi vil bede. Jesus, ingen er som du. Ingen. Forunderlig er du i alt, hvad du gør. I alt. Også nu. Og så takker, at vi må bede, Jesus. Be for vores venner i Bansko. Be for dem i Konto. De beder for os. Det ved vi. Og de har sagt det, og vi ved, de er i bøn for os. Vi beder om, du vil styrke dem i Bulgarien og i Etiopien. Giv dem alt fra himlen. Gør det, Jesus. Tak for deres forbøn og kærlighed. Omsorg for os. Og tak, Jesus, at vi må lægge os selv ind til dit hjerte. Det er noget, vi må det. Men vi gør det, Jesus. Kom til behagen, ubehagen, kunne se de mange kære venner, som står så inderlig nær. Du må være hos dem. Og være alt for dem med Helligånden. Og vi beder dig, Jesus, om vækkelse. Også over den by, hvor vi har fået lov til at være nu i de mange år.
Herre, sådan strømmer noget ind. Herre, der er mange, der har bedt her i denne by om vækkelse og frelse, det ved vi. Og du må komme med det, herre. Vi ved, vi er forventning til dig og tillid til dig, fordi du hører, når vi beder igen og igen. Du gør det, Jesus, og vi er ikke i tvivl om det. Og vi takker dig for, at vi får lov at bede for vort land. Herre, kom du i noget. Kom til de troende præster, herre, som har en hård kamp. Vi takker dig for dem, hver eneste, der løfter dig frem. Du må være hos dem, og du må være alt for dem med din ånd og styrke og kraft. Og glæde må du give dem med din ånd. Og så takker vi dig for, at vi må bede for Israel, dit ejendomsfolk. Også der må du være med liv og frelse og evigt håb. Herre Jesus, kom du i din usigelige nåde til hver eneste. Og vi beder dig meget om, at du, Jesus, også vil forbarme dig. Også hjælpe og styrke og give kraft igen og igen. For vore øjne er vendt imod dig. I forventning til dig, du kender det hele og har styr på det hele. Det har vi ikke, men det har du. Og det ved vi, du vil være og gøre i dit navn. Og så beder vi om, at vi må have lydhøre øren og være beredte, når du kommer igen. Det er det, vi længes efter. Også din salige, herlige genkomst, hvor vi skal se dig i himlens skyer, Jesus. Det er en forunderlig virkelighed at få lov til. Se dig i himlens skyer. Og det er vores bøn. Men det er ikke sikkert, at vi skal opleve det alle. Vi beder så også for vort land. Vi beder for vores regering, vort folketing. Og der er vi i bøn om, at du vil vende udviklingen. Herre, kom med vækkelse og liv. Det er bønnen. Du kan gøre det. Du må gøre det igen og igen. Og så takker vi dig for, at vi får lov til at vide, at du aldrig svigter dine. Du gør det ikke. Du kan tøve, og du kan komme i den fjerde nattevagt. Og det gør du tit. Men det er noget, når du kommer altid. Det beder vi om, at når vi kommer ud i den yderste spids, hvor intet tilbage tog mere er muligt, at det er der dig selv, der kommer med lægedom og liv og frelse og håb. Kom her, Jesus, i nåde. Det er vores bøn. Og så vil vi sige, gør mig nu rede. Rede ved aften. Rede ved gry. At når du henter bruden, som venter, løft mig derop med din i sky. Det er vores bøn til dig, i dit navn og ved din ånd. Amen.